ud af nogle skide blok! Ej! Hvor er jeg Jeg tror, at vi ikke kan blive. Er det ikke? Ja. Hvad er det for
skat er muligt. Ja. Skat. Ligesom så mange andre faktisk er. Nu er jeg sur! Som vi kører lige ude på fredag. Hvad ender vi så? Et andet sted. Det der var jeg kører på arbejde. Nej, men der var rigtig mange, eller der er ikke rigtig mange fansnakker om. Brian er jo i KBH lige for tiden, og jeg er rigtig irriteret over, eller ikke irriteret, jeg er bare lidt øv over, at jeg kan komme ind og besøge ham og sige hej til ham, fordi Benny One skulle ind i dag. Og det var fedt, at vi kunne cruise ind i Volvo, som vi plejer, så baglys igen. Vi tager det, og kører ind, som vi plejer, og siger hej til Brian, ham har jeg sgu aldrig mødt sådan en person. Eller det siger han jo godt nok, når du voldtager mig flere gange. Altså i rigtig person, sådan helt ofte, det er altså godt nok. Du kan altså gøre mega nice. Det var i stor. Heste lort. Kæmpe lort. Du bliver sur igen, altså. Kræftet mig. Du er sgu så. Dumme kælling. Kælder det med. Jeg tager det med 100. Eller jeg tager det med 80, som er på. Vores kat, de har bare lavet ballade i dag, men nogen har gjort vildt. Og så skrælles man lå ud over det hele, kan jeg? Ja, men. Små. Øv! Sjur! Ja, okay. Så er det godt, vi skal hjem og have noget kat og kære. Og jeg har bare glavkage på det til lavkage. Har du så stadig lavkage, skat? Ja. Jeg holder godt op på det bløde skud ude i kanten. Det er der fine køb, der skal på. Jeg er ikke god til det der. Det er så godt. Det er det. Det er godt. Godt. Skidegod, sagde du. Pissegod.
er sgu en dejlig tur, det her. Det er faktisk bare meget pænt deroppe af fint til. Bare ved at vide, det er en lille lorteby, men det er meget pænt. Åh, fik noget i øjet. Åh, shit, I can't drive, man. Åh, oh, shit. Den her vej, den kører bare rundt og rundt og rundt. Hvorfor er sådan noget, at jeg skal skrive mig hjem fra arbejde og køre den her vej? Jeg flyver bare. Wow. Wait. Jeg flyver. I'm flying away. Nej, men det er super, vi kan gå ind og sige hej til Brian. Men så må vi jo lave. Så må vi jo køre op til ham en dag, skal vi? Ja. I Jylland, og altså, jeg har ikke engang mistet mit arbejde igen, ikke? Så. Jeg har ikke mistet det. Altså, jeg arbejder på kontrakt i øjeblikket. Det vil sige, jeg arbejder kun til den 1. december. Og så slut. Efter jeg skal finde 400, vi arbejder til flest længe via en kontrakt. Jo, nogen har også bare fastansættelse. Jeg er ikke, på kontrakt. Jamen altså, det jeg mener med kontrakt, det er jo ikke, at der er jo altid en ansættelseskontrakt. Men der står på min kontrakt, at jeg udløber. Nej, Jylland, København. Wow. Oh shit. Den kører langt. Åh, det er lige nok, det er bare at køre på. Prøv at forestille, skat, for en halv time siden, der rejste jeg her med 6.000 km. Oh my god, er du helt her at være derinde? Ja, jeg er længere, mand. Der er faktisk rigtig flot her. Kun da så, det er der bare ikke noget, man skal skynde sig og skal på arbejde, så er det bare røg. Det er fordi, jeg ikke er ja, du gider ikke med på arbejde. Hvor er det, du dumme? Spørger til den. Der skal nok komme en review af den her den 3. Den 3. faktisk. Den 3. i 10. Ja, den 3. i 10. Ja. Og det er den 17. i dag, så der er lige et par dage til nu. Og det skyldes, at jeg som sagt lige skal have råd til at købe det sidste par dele. Det mangler stadig noget grafikkort og noget diodelys og blæser. Jeg skal selvfølgelig have nokturblæser. Jeg er bare rundt på de nokturblæser. De er mega gode. Det er kremte eller kremme blæser. Det er Ferrari inden for computerblæser. Hold kæft, det er så blivet til det. Fuck, gør det! Åh! Oh. Det er lidt. Så er det meget lidt. Ja, det er sgu pænt heroppe, det er sgu skønt. Det er dejligt. Nu inviterer vi Molle, fordi han har også lavet sådan en blog for at køre bil. Inviterer du? Nej, imiterer. Ikke inviteret. Imiteret, som i noget efterligning. Gør det samme. Du er taken. Han har jo lavet sådan noget, hvor han bare kører og chiller i sin bil. Jeg kan dog bedre lige den der kameravinkel, fordi min kæreste er med på. Og hvis vi bliver stoppet på den side, så kan vi få. Og den der lille satan. Ja. Det er sådan en lille Morris med skot. Åh, det var en Volvo der. Sæt, det var godt. Men ja, det er fandme amazing. Solen den skinner, som vi nok har bemærket, og vejret er egentlig meget lækkert. Skyfrit og lidt blæsende stadigvæs. Du er også her. Det er faktisk i Vi. Oh my god. Skal lige se Vi by. Verdens helt til ukendte røv. Det er meget sjældent. Prøv at komme lige med en gang. Hello, Benjamin! Det er fanboys. Der er en fanboy der, og en fanboy der. Oh my god. Det var mange fanboys, der var der. Ja, alle steder. Jeg kan ikke engang. Jeg kan sgu næsten ikke engang gå ud og skide uden katten kommer og løbe ned. Det var noget miau af en autograf. Katten er autograf. Oh my god, vi skal lige nu faktisk til at være kamera. What the fuck? Hvis vi kører lige forbi min arbejdsplads, så skriger jeg seriøst. Så synes jeg bare køre direkte derfra. Hallo. Åh! Oh! Er det ikke en, du kender? Hvorfor skulle det være en, jeg kender? Det er ikke din mormor. Det skulle da ikke min mormor. Nå, så er bare en gammel kæling. Det skal jeg aldrig gøre derhjemme. Det kan være, at jeg bliver sikker på det, nemlig. Det gik han bare stille. Nej, det gjorde jeg ikke. Det er det, der? Nej. For satan. Jeg håber, jeg har det godt derude.
rejse, eller hvad enten det for langt. Driver license. GTA in real life, ting. If you would hit that button, I would be so fucking happy. Efter 800